Så er der knap 3 måneder til cykelnerven skal til Frankrig og køre de afgørende turetapper, i hvert fald bjergene, og det glæder vi os virkelig meget til. Vi har lige været ude på en næsten 100 km tur her, og det har været fantastisk at kunne mødes igen og være sammen med dem, vi skal være sammen med nede i Frankrig, og lige få talt lidt om forberedelserne og hvordan det går. Så humøret er bare super højt, og vi glæder os, og det har givet ny energi til træningen i næste periode.